Hvad kan man leve af, og hvad kan man ikke leve af? Det der kan du jo ikke tjene på. Det er jo ikke fordi, at enhver, der måske prøver at være cirkusartist, tjener på det, eller enhver, der bliver forfatter og tjener på det. Men i det mindste laver de noget, de kan lide. Så det er som om, man heller ikke engang bliver opfordret til at tage nogle chancer, ud over det, der er opstillet i samfundet. Når du ligesom går ud af din boble, altså, så kan du måske se tingene lidt mere frisk, når du kommer hjem igen. Væk fra det, der bare kører som et hamsterhjul. Så kommer man måske lidt til at indse, hvad der er ikke sundt, hvad har man ikke lyst til at gøre, hvad er det nogle ting, man får lidt noget refleksionstid over det, man efterlader bag sig. Og det tænker jeg er lidt sundt, fordi når man bare lever i det, så er det ligesom det der med, jamen du er et hamsterhjul, og du løber, men det kan godt blive mere utydeligt, hvor du løber egentlig hen, eller om du bare løber i ring. Ja. Fordi du lever det bare. Det er det, man kan ikke se skoven for bare træer. Ja. Det der med, at man skal nyde, at man er ung. Folk siger det jo også, fordi de føler, at det liv, de så ender med at få, er de jo ikke tilfredse med. Du er ung. Du har masser af tid til at finde ud af, hvad du vil, og bla bla bla. Når du er ung, så bare nyder du ung. Pludselig så er man 30. Det er som om, man hele tiden, når man har fået det at vide, så fortæller man det også sig selv. Og så, men det kan jeg gøre i morgen, det kan jeg gøre næste år, det kan jeg gøre på det tidspunkt. Og det er der, hvor jeg også kommenterer bare på lidt det der hamsterhjul. At man skynder sig og stresser, og man gør alle mulige ting. Og så var det, når jeg havde alle de her drømme. Og lige pludselig er jeg gået flere år, jeg har ikke gjort noget som helst ved dem. Og jeg tror bare, jeg sad bare og tænkte, jeg fik bare sådan den der følelse af, fuck, det gider jeg jo ikke. Jeg har jo alle mulige drømme, jeg har alle mulige ting. Jeg gad godt at gøre noget ved dem. Jeg synes, det er svært at gøre noget ved dem. Men det kunne være fedt at begynde nu. Jeg kan godt rende rundt og gå ud og drikke bajer og tage til alle mulige events og sådan noget. Men hvad med ligesom at bygge et eller andet? Skal jeg være barn indtil jeg er 30, eller skal jeg prøve at blive voksen nu?